Fuck dig, Mathias. Hvad? Jeg er ikke engang levende. Det ved jeg. Everything changes. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad man skal. Nej. Hvad fanden skal vi her? Ja, det ved jeg heller ikke. Hey, lol, der er noget over jer. Nej, vi skal hoppe op på døren! Tror jeg. Ja, nej. Nej, Det er ikke svært at ramme døren. Nej. Ah. Det er svært. Jeg tror ikke, vi ved, hvad vi skal. Eller... Det kan godt passe, at vi skal op på døren. Det er bare virkelig svært at gøre det. Skal vi? Det er virkelig svært at hoppe videre. Nej! Okay, men starter forfra. Okay. Nej. Ja, jeg røg op. Jeg kom op. Se, hvor jeg er oppe, Nikolaj. Det er den her vej. Det er den her vej. Ja, det var sgu da også det, jeg sagde. Det var mig, der fik idéen. Mathias er også kommet op. Det er jeg også nu. Nej! Det er svært, det her. Prøv at se mig, prøv at se mig. Nej! Prøv at se mig. Ja, jeg kom op. Hvor godt. Kan du ikke lige se P eller et eller andet? Okay, nu er det bare, hvordan man kommer videre. Op i vinduerne, eller hvad? Ej, kan du ikke gøre et eller andet til P? Og lol. Og nu kan jeg ikke komme videre. Seriøst. Det er et vindue. Ja, så skal du nok noget med det der vindue, ikke? Nej, det skal jeg nok ikke. Hvad skal du så? Det ved jeg ikke. Eller hvis du ikke ved det, ved du da ikke, at man ikke skal noget. Ah, fucking lortevindue. Ja, man kan jo ikke gøre noget, når jeg ikke har nogen penge. Det kan være, der er en eller anden ledetråd. Nope. Nej. Jeg kommer op! Så handler det bare om det her. Det er mere svært på kameraerne. Når at det, man skal op på. Sådan. Nej! Jeg kommer op på kameraet, så faldt jeg ned! Kom så, Mathias. En er op på kameraet, så... Og læg mig med. FK! Hvorfor fanden stod du AFK, Niki? Gjorde jeg heller ikke. Jo, du stod stille. Ja, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle. Jeg var lige til på ved at gå ud over. Jeg gik ud over. Hvad skete der? Jeg blev bare genopdød. Er det tyndekraft, eller? Jeg er nede langt allerede. Nej, faldt jeg ned. Fuck, det er let. Det er tyndekraft. Ja, alligevel. På et tidspunkt, så kan det godt... Hvor er alle? Nej! What a song! Hvem er det, der... Nå, Nej! Nikolaj også stille ved dig, Mathias. Hey. Gør han ikke på mig, da han bare er FK nede i spawn? Det er han også for mig. Okay, så er hans internet nok gået. Nej, fordi at I har jo det samme internet, så det kan ikke rigtig lade sig gøre. Nej, så glad! Nej! Ja, jeg kom derover. Nej! I need money. Nej! Fucking yes. Ja, jeg er i hvert fald nået langt. Opad! Shit, hvad skete der? Okay, jeg er nået igen. My dreams every day. Var der? Det ved jeg ikke. Okay, wow. Det bliver svært nu, mand. Ja, det bliver svært. Ja, det kan man ikke, jo. Hvad er der? Ja, jeg var nået mega langt. Det der, det kan man ikke. Nej! Det er mega svært, det der, ikke? Wow. Hvad er det her? Ja, jeg kom derop, Mathias. Den er endnu sværere, den der. Den der, den er ikke så svær. Den næste er svær. Den her, den er fucking let at komme op på, den her. Mega let. Det er godt, men den her, den er svær.
Den der. Ja. Nå, jeg kommer op. Nej, skal vi stoppe. Jeg er noget langt. Det har du sagt mange gange. Jeg skal Andet langt. lige se, hvad nogen skal. What? Jeg fløj lige pludselig mega langt op. Jeg havde næsten klaret den. Flying. Lol, man skal bruge vinden til at... Hvad? Når skal man op på den? De der grønne røg. Hvad er det her for noget? Du skal op på røgen, jo. Hvorfor har man en granat? Det har man heller ikke. Eller det har jeg i hvert fald ikke. Jeg fik lige en. Okay, det er virkelig svært, det her. Hvorfor har ham der vinger? Hvem er det, der har vinger? Der er en der har vinger. Okay, er der nogen, der kan finde ud af det her? Så please kontakte mig om, hvordan... B-A-R. Fuck, det er svært. Skal du flækkes? Er det en parkour med rød? Det ved jeg ikke, det tror jeg. Eller what the... Kæft! What? Okay, det her, det kan jeg virkelig ikke finde ud af. Kan vi ikke gå ind i den, Bestemt, der kan ikke. Kom nu bare. I den minigame, som jeg kender. Jo, så fucking derind. Så går derind, så kommer vi også hen. Er du inde? Endelig. God, man, Nikolaj. Hvorfor går du ind i en anden lige pludselig? Gå ind i den, du var inde i før. For helvede. Nå, den med mig og Mathias er inde på. Gå ind på den. Hvad skal man? Nå, det er den, der er nu først derinde. Eller hvad? Hvilken en? Nå, den. Det er... Hvor laver musikken? Nå, man skal vælte alle tønder. Mathias, tror jeg i hvert fald. Ja, den var også lige en. Hvad skal man? Survivors need to hold up. Nå, det er zombier. Vi er zombier. Hey. Vi skal simpelthen have muren for at komme igennem. Au! What? Han er der. Lol, det er jo mega unfair. Lol. Det er jo snyd. Holy moly. Au! Det var på grund af mig. Han stod og skød på mig, så kunne du bare... Nej! What? Ja. What? Er jeg zombie? Nej, jeg er... Snakker du? Nå, nu er det noget andet, eller hvad? Okay. Godt. Vælt alle de røde. Vælt alle de røde tønder. Vælt alt det. De er tønder her. Vælt dem. Vent da, Mathias. Den sidste. Ja. Burde vi da vinde. Nej! Pis. Hvordan er det? Nå, så skal man have knivkamp. Så skal man bare ind af dem her. Ja. Hvordan kan man komme ind? Ja, når de åbner. Ja, når de... Se ham der kommer lige ind. I den åbnede. Det er der en, der åbner over ved jer. Hvad er det? Nå, ja. Jeg fløj bare. Kom nu ned, Nikolaj. Det kan jeg ikke. Jo, der er et Der er hul. lige et kæmpe hul lige der. Ja, bare. Wow! Shh. Undskyld. Vi kan også kæmpe mod den anden, ikke? Nej. Og han er på dit hold, eller hvad? Ja. Fuck det, det Ja, er synd. jeg så bare på kigge. Så! Nå, du er virkelig en dildo lige nu. Lige nu er du bare den største dildo, man overhovedet kan se. Okay, hvad koster jeg så? Du koster. Jeg ved tydeligvis ikke, hvad en dildo er. Hvad? Jeg ved tydeligvis ikke, hvad en dildo er. Jo, jeg ser du Saints Row. Det hedder Saints Row, okay. Prepare for B-hop. What?
man bare ikke stoppe med at hoppe, eller hvad? Det tror jeg ikke. Nej, det må man ikke. Det prøvede jeg lige. Det er mega irriterende. Det hader jeg. Det er ikke engang særlig svært. Jamen, man må ikke gå på blokken, eller Nej, helt seriøst. Det vidste jeg ikke. Hvorfor? Godt. det kunne det mindst godt være B-hop. Det er det jo. Det har Okay, skal vi prøve? Det er sgu da ikke B-hop. Hvad snakker du om? Det er det jo. Så jeg kommer over på den anden side. Ja. Det er svært. På den anden side, det er meget sværere. Haha. Kæft, jeg er lort til BH. Nu kan jeg da ikke komme over på den anden side. Så nu skal vi se. Nej, på grund af, at jeg ikke kan, når den står så fuck stille. Når man ikke kan, så stille. Så fandme. Se, Mathias kan sgu da heller ikke komme over. Og hvad så? Jeg opvarmer. Så sig, Det er også det, man skal. Det er det, man skal. hvorfor noget? Ja, man skal jo stå og B-hop herovre på græsset, inden man begynder. For man får fart på. Og så når man har fart på, så kan man komme over. Fuck, man hopper mig langsomt. Se. Ja, jeg kommer over anden. Yes, mand. Og den er mega svær. Nej. Se, det hjælper ikke, det her. Fuck, se noget lort. Bare fordi du er dårlig. Mathias, han opvarmede. Han klarede den ikke på første forsøg. Og hvad så? Det er jo stadig ikke noget lort. Bare fordi du er dårlig. Så er det Mathias, han er Og hvad så? Han klager jo heller ikke over, at det er dårligt, vel? Så... Nej. Nej, jeg ødelagde det. Ødelag hvad? Fordi Wow, den her, den er svær, mand. Og hvad der står, der er et large machine gun oppe i toppen. Så jeg tror, den første, der kommer, han må få det. Jeg var lige nødt til anden. Hold lige kæft. Jeg er lige nødt til anden, når jeg kom forbi 2 baner. Ja, Mathias, han er også kun, han er kun klaret etteren. Hallo. Shh. Så jeg brokker mig hele tiden. Har du klaret etteren? Nej, altså, han er kun, det længste han er nået, det er 1 blok, og Nej. jeg er 2 blokker. Nikolaj. Shh. Jeg Mange så. er nødt til 3'eren. Siger vi det? Ja, det siger vi. Du kan fra nu af kalde mig Chaka Chan. What? Hvorfor? Tænker jeg. Fordi jeg er Chaka Chan. Nej, du er helt... Siger du, at Jackie Chan er god til at B-hop? Måske. Jeg hentede ikke til noget. Nej, man skal da bare tilløb sådan her. Prøv at kigge, Mathias. På noget, men det er ikke særlig svært, det der. Au! Hvorfor? Jeg forstår ikke rigtigt, hvad I synes, det er svært. Altså, du skal bare hoppe rundt lidt, sådan, uden at holde... I ved godt, man ikke skal holde W nede, når man B-hopper, ikke? Nå, så man skal bare holde A og D nede. Ja. Er det det, du gør? Fordi så kan du jo ikke bevæge dig. Du skal holde af dernede, og så skal du hele tiden dreje dit hoved, sådan at dit hoved aldrig kun kigger lige ud. Imens jeg Det må du hopper. aldrig. Ja. Dit hoved må næsten aldrig kigge lige ud. Dit hoved skal hele tiden dreje. Nej, jeg var lige ved at klare den. Nå, jeg holder hele tiden W. Okay, nu går jeg lige tilbage. Altså nu, jeg ved godt, at nu har jeg klaret en hel masse, men fuck det, jeg kommer bare tilbage efter jer. Det hjælper. LOL, se, jeg kom tilbage. Prøv at se. Faktisk mega let. Så, der klarede jeg den. Første forsøg. Prøv at se, hvordan jeg gør. Jeg vent Fra lige. side til side, fra side til side, side. Så I det? Fra side til side, fra side til side. Okay, det klarede jeg så ikke, men... Prøv at se. Mathias, du står jo næsten kun stille. Du skal jo hoppe sådan frem. Se, først skal du... Altså, ikke sådan her. Først skal du holde W nede, og så slippe den, og så begynde på A og D. Og så gå fra side til side. Ikke sådan der. Ikke dreje den rundt, sådan. Men sådan her. Fra side til side, og så sådan her. Okay, jeg skal lige ud og se, hvem nogen skriver til mig.
Hvad din mor skriver til dig? Eller, Nej. det er ligesom, jeg skal lige også se, hvad min mor skriver til. Kan det også godt være, hun skriver på Skype. Og... Nå, jeg tror kun man kan ramme headshot. Ja, det tror jeg også. Jeg har lige dræbt en i hvert fald. Ja, det Hvem var det? Hvem er den lille lort, der gjorde det? mig. Jeg er større end dig, og jeg er ikke modsat dig. Hvad kan man hernede? Knife hinanden, måske? Ej, hvad? Okay, hvem tager en knife mod mig? Ham her. Han ser fucking nice ud. Og ham der Monk for life, han lækker. Kom her. Lol, en trampolin. Nikolaj, hvor er du? Her. Jeg er her, motherfucker. Hvor? Er du dernede på trampolinen? Okay, så kom. Det er mig. Der er du Next level! Hvad er next level? Er der levels? Nej, det er Jo, der er. Hvordan kan du så forklare? Hvordan kommer du derop så langt? Du skal bare trykke kontrol, når du hopper. Nå. Lige inden du lander, så skal du... Hvad er kontrol? Så close. Det er CTRL, som du kalder det. Det er knife-krig. Pis. Ja. Hvad var den? Jeg gjorde det. Jeg har knifet alle. Eller kigge op i hjørnet. Jeg knifede 3. Indtil du blev knifet! Nej. Nej, det gjorde jeg ikke så. Shotgun. Yeah! Sådan noget her, det er sjovt. Både B-hop og... B-hop og... Ja. Jeg flyver hurtigt. Jeg fløj lige der. Nå, så er der de der, som man kan flyve op af. Skal jeg lige flyve? Jeg røg næsten op på pyramiden. Jeg fløj også lige. Jeg røg næsten op på pyramiden. Man flyver. Men hvor set det? Jamen, de kører sådan rundt, så jeg går på det her grønne for at kunne skyde dem. Nej, CT de er ikke oppe i pyramiden, for jeg har ikke set den eneste CT hernede nu. Har du set nogen C? Nå, nu kan jeg se en CT. Kan jeg regne, Nikolaj, blive stående? Hvad? På de grønne. Hvad? Fuck! Du er så grim at se på. Det er dig. Fuck. Jeg kigger på what? Du død! Nej. Nej, jeg er ikke død. Nej, man kan ikke se dig i chatten, eller der hvor man kigger på andre. Hele vejen op på pyramiden. Hvor? Nej, så hopper ham der ned. Hallo, jeg røg hele vejen op, og så kommer ham der, så ham der CT. That's skills. Nu hopper jeg ned igen. Nej, ja. Jess, kigger du på mig? Ja, jeg er nede. Nej, jeg kigger. Er du? Jeg troede, du var død. Jeg er også død. Så du kigger på mig? Ja. Okay. Lol, kæft du klar, Nikolaj. Hvorfor? Ja, du join vores hold. Og jeg vil gerne spille sammen med dig. Men vi vil ikke spille sammen med dig. Sammen med dig. Min begge ord. Det er det, der er forskellen. Hvorfor vil I ikke det? Hvor skal gerne- det altid være modsat hold? Fordi det er sjovt. Det er kedeligt, hvis alle ens venner bare er på samme hold. Lol, fucking. Nå. Jeg skulle ikke se, at der var nogen deroppe. Hello guys. Hello, guy. Hello, guy. Okay med på din nye video. Siema Wszystko chłop. pyta tam u was? Hallo, kan I høre mig? Jamen, Yes. den anden, den havde ikke fuld skærm, så jeg Słuchajcie, slettede. Hallo? Hal. Jest sprawa. Jeg kan ikke høre. Proszę Państwa, Ja. Nikolaj, de er ikke A już nie danskere. ma sprawy. Nikolaj, Han sagde, at Jeg kan da ikke stadig Nikolaj, se my den der nigga. episode 2. Nikolaj, man, Nikolaj, would you like to suck my cock? Sig yes, sig yes. Sig yes. Hvem? Nej, dig. Sig det nu Nikolaj, bare. you bitch. Sig yes. Kom. Ej, hvorfor? Hello. Fordi, kom nu. Han spørger dig om noget. Han spørger dig om så han siger dit navn, så skal du jo sige ja. Kom nu. No yes. No yes. No, ja. Yes.
Hello, what the fuck are you Okay, talking hvad var about? det? Han sagde bare dit navn. I like to trade, Guzman Yes. Peas. Oops, Guzman yes. Peas. Oops. Sig yes. Yes. How old are yes. you? You fucking bitch. How old are you? De You står og fucking kalder dig bitch. bøsse. No! No! I think she's 5 years old. Hey, Uh, pussy, you're you a pussy! girl. Ja. Ja, Diggle. Diggle. Hello, motherfucker. Hello, mother bitch. No! Holy shit. Jeg har allerede nakket 2. Holy makrel. Halleluja. Halleluja. Ja. Nicola. What? Nikolai. What? You're a fucking bitch. Er du en fucking... Jeg har skubbet flest synder over på den anden halvdel. De vil få en fordel. Det kunne være fedt. Der fik man faktisk noget. Jesus, holy crap. Makrel. No! I'm dead. Tjek min score, mand. Han er bare ordentlig syg. Ham der 4 Alonso, han... Hej. I'm a 5 year old. Hvad har 4 Alonso? Han sagt noget grimt om mig. So this sounds like 5 years old. You. Get penetrated. Ja, nej, det er igen. Jeg elsker den her. Den er god til. Wow! Seriøst. Skal jeg bare hele tiden holde control nede, eller hvad? Når du vil gøre sådan, når du skal lige til land, så skal du stramme benene. Og så begynde at råbe, I can fly. My leg. Jeg kom op. Hvad? Jeg kom op på første. Jeg kunne lige have kommet op der, Mathias. Jeg røg helt op på den øverste. My legs. Eller, okay, det var ikke den helt øverste, men mega høj en. Jeg røg hele 2 op bare ved. Okay, Nu ved jeg godt ikke, hvad jeg gør. Hold kæft, det er svært. Nej, det synes jeg ikke, jeg vandt. Bare mig, eller er det altid ham der Wings, der får den? Jamen, jeg røg mega langt og kom på anden. Hallo? Hello! Hallo? My name is Nelson Mandela. Hello, my name is Nelson Mandela. You, Mandela? I am nice. Nope. Det var godt. LOL, man kan have en bil. Det er Mario Kart. Jeg er en bil. Kart. Jeg er Luigi. Jeg er en eller anden klam. 3, 1, 2, 3. Hvem er Luigi? Jeg har lige kørt dig galt, har jeg ikke? Jeg er sådan en monkey. Hvem er jeg, Mario? Jeg er sådan en gul abe. Mathias. Nå, den! Jeg kan se dig, Mathias. Nej, du kørte du ikke galt. Jeg fører. Nej, Mario kørte. Ikke nu. Og 3 runder. Nej, nu fører Mario, og bagefter kommer en prinsesse. Er jeg en prinsesse? Yeah! Nej, hvad sker der med mig? Yeah! Det var dårligt. Ja, nu strammer jeg fandme op på mig. Stram ballerne! Hvordan får man noget afsted? Lol, I ved godt dem der, man kan køre galt. Nå, Jeg var fart på. finish lap. Nu er det sidste runde. Jeg skal vinde. Du vinder ikke, du er dårlig. Pis! Jeg har da ligget nummer 1 til 10 stille. Dækket hedder lagt, så til I selv. Jesus! Hvad sker der?
Og bare fordi man ligger nummer 1, er man ikke god. Asher! De stille. Hjælp! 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 Du er kun god, hvis du vinder, og det kan du ikke. Så haha. Det er til den første kommer, som var alle. Jeg tror, det var ham, der godt den mandpe. Og jeg... Jeg ved, Jeg er Mario! Jeg er Mario! der er den der gule abe, Mathias. Jeg er Mario! Jeg er Mario! Jeg er Mario! Jeg er Mario! Mathias, han råbte bare, jeg er Mario! Nej! Er vi begyndt? You're fucking gamers! Nej, hvem kørte mig galt? Så du er også en gule abe? Nej. Jeg kørte dig lige ind i væggen. Jeg ligger på... Jeg burde være god, siger efter Nikolajs teori, for jeg ligger på først. Like you fucking get the penis in your ass. I'm not på ham, Mario. Strus! Au. Strus! Hvad du er. Ligger jeg sidst? Ikke? Ja. Hvad med Mario? Det er mig! Ligger du på første? Ja. Nej, det gør jeg. Hvad ligger jeg så på? Det ligger på sidste. Nej, jeg gør jeg lige overhældt ind. Hvem er bag dig? Kan du se det? Nej, men jeg kan... Okay, der er nogen foran mig. Er det ikke hende? Ah! Har den ikke en grøn bil? Nej. Så er han ikke første. Nej, for ham der har en... det er Mario, der er først, og han har sådan en skildpadde. Ja, det er mig! Det er sgu da mig! Nå. Nu smider skildpadden. Ja, er du ikke lige kørt ind i noget? Hvad? Er du ikke lige kørt ind i noget? Hvad? Lol, jeg har lige smidt nogle skridt. Luigi. Vi ses næste gang.